solcelleparken, som vi indvier i dag, kommer til at gøre en helt konkret forskel. Først og fremmest, men ikke kun, fordi den er stor nok til at forsyne 20.000 danskere med grøn strøm. Det lyder måske i virkeligheden som et lille skridt, når vi tager i betragtning af, at vi bor 6 millioner mennesker i Danmark. Eller i Europa, hvor der næsten er 450 millioner mennesker, der venter på at få grøn strøm. For slet ikke at tale om de knap 8 milliarder energihungrende mennesker på kloden, som har fået en endnu mere akut behov for at få grøn strøm. Men 20.000 mennesker svarer faktisk til to tredjedel af de personer, der bor i Svendborg by. Så for os er det altså ikke bare et lille skridt her lokalt. Det er i virkeligheden et grønt kvantespring. For det andet så kommer solcelleparken til at beskytte vores grundvand. Store dele af solcelleparken ligger på områder med særlige drikkevandsinteresser og drikkevandsboringer. Og fordi jorden nu hverken skal gødes eller sprøjtes, så får vi en mulighed for ikke kun at levere grøn energi, men også rent drikkevand. Og begge dele, det håber vi jo virkelig på, kommer til at kunne mærkes langt ind i fremtiden. Nogle gange, når man etablerer sådan noget som det I gør, og så noget som virkelig kan mærkes, så kan man også allerede mærke det i etableringsfasen. Det plejer i hvert fald at være sådan i forhold til antallet af læserbreve, indsigelser og klager. Og så har jeg vist i virkeligheden ikke sagt for meget, for jeg har prøvet det meste af det selv. Men sådan har det ikke været i det her tilfælde. I er i høj grad lykkes med noget, som desværre ofte spænder ben for udbygningen af den vedvarende energi. Med jeres dialog og med jeres kommunikation med borgerne, med naboer og med interessenter, har I formået at skabe forståelse for placeringen af parken her. Det skal I have kæmpe ros for og min allerstørste respekt. Nu er det selvfølgelig ikke, fordi én solpark alene gør os uafhængige af russisk gas og olie. Men at vi står her i dag, det gør mig alligevel optimistisk på fremtidens vegne. I modsætning til 70'erne er vedvarende energi nemlig ikke længere noget, som man ryster på hovedet af i Finansministeriet. Netop fordi vi, måske især i Danmark, har sat så stærkt på vedvarende energi, så er det også det, der i virkeligheden er måske det allervigtigste. Det er også blevet en god forretning. Jeg er faktisk så god, at vi nogle gange dårligt kan følge med i kommunen. Det kræver både vilje, tålmodighed og godt samarbejde hele vejen rundt, og det skal I have tak for. Og så vil jeg slutte der, hvor jeg startede med landstævnesangen. Jeg indledte med et par ord, men jeg vil gerne have lov til at fortsætte lidt længere nede i teksten. Sommer, og sammen vi står stærkere end sidste år. Jeg er faktisk sikker på, at vi med solcellepark Svendborg Øst netop står lidt stærkere end sidste år. Både i forhold til de udfordringer, vi står overfor på klimaområdet, men selvfølgelig også på forsyningsområdet. Jeg vil gerne ønske Better Energy tillykke. Tillykke til os alle sammen, og tak fordi jeg måtte få ordet.